velkommen til den her video. I dag så har vi Victoria nogle spørgsmål til os. Jeg kan ikke høre dig, Klog. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi Victoria med, som er en af vores veninder. Og vi skal lave, hvem kender Victoria allermest? Så Victoria, hun har nogle spørgsmål, og så er det, vi skal svare på dem. Nej! Og så er det, vi skal have en lyd til, sådan så hvis jeg nu har ding, så skal Victoria høre, hvem der siger det først, okay? Hvad er dit lyd, Aurelia? Bing. Bing. Min er ding ding. Okay, de ligner hinanden. Kan du ikke sige lort? Okay, lort. Okay, så lad os bare begynde. Hvornår har jeg fødselsdag? Ding ding. Hvad? Eller bing. Lort. Ja. Det er den 29. marts. Ja! Okay, næste. Hvad er min yndlingsfarve? Ding ding. Ding. Aurelia. Lort. Bing. Det er... nej, grå. Ja. Og peace. Jeg vidste det godt. Okay, Peace. Hvad vil jeg blive, når jeg bliver stor? Bing bing. Bing. Hvad mund? Kom det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Okay, det ved jeg heller ikke. Så Okay. Bing. Altså, nej. Okay, bare sig det. Politi. Ligesom. Okay, Carsten. Næste. Hey. Nutella eller pandekager? Bing. Lort. Hvad? Nej. Nå. Nutella eller lort, sagde du? Nej, Nutella eller pandekager? Nå. Pandekager. Ja. Hvad kan jeg lige lave? Hvad kan jeg lige at lave, når... Bing. Hallo. Hvad kan jeg lige at lave, når jeg har fri? Lort. Hvad? Hvad på din mobil? Nej. Hallo. Det var ikke fair. Det var ikke fair. Vi tager den i slow motion. Hvad kan jeg lige at lave, når... Hallo! Hvad kan jeg lige at lave, når jeg har fri? Lort! Hvad? Hallo, Aurelia, det er dig. Ind til Bing. dig? Ja, okay. Okay. Du kan lige at læse? Nej. Lort. Hvad? Du kan lige være udenfor. Nej. Bing. Stå på rulleskøjter? Nej. Lort. Mm. Du kan lide. Bing. Du kan lide at spise. Nej. Sidste år. Lort. Ja. Jeg ved det. Du kan lide at se film. Nej. Hallo. Nej. Jeg havde Men du har alligevel ikke gættet. Hvad? Hvad? At være sammen med mig, selvfølgelig. Tæt på. Nå, men alligevel. Det er ikke rigtigt. Okay, næste. Okay, jeg skal ikke høre det, jo. Jo, hvad er det? At være sammen med mine veninder. Det var jo også det, jeg sagde! Du kan lige at være udenfor. Nej. Bing! Nej. Okay, jeg sagde være udenfor sammen med dine veninder. Nej, det sagde jeg ud. Så er det ikke rigtigt. Det sagde jeg ud. Mit yndlingsmad. Bing! Livret. Lort. Nej. Hvad? Bing! Aurelia. Bing! Det er jo rigtigt. Ja. Hallo, Aurelia, lad være med det, for ellers falder den her. Hvad? Dog af. Hvad? Slap dog af! Nej. Slap af! Kom nu, hvad er dit svar? Godt, du ikke sagde. Nej. Hvad er det min yndlingsmad? Mit svar er... Lort. Jeg har sagt... Is. Nej. Pizza. Ja. Goddask. Det Hvor gætter meget jeg står aldrig egentlig. Vi står 2-2. Dit yndlingsland. Lort. Er det ikke New York? Nej. Har været. Din yndlingsland. Bing. Hvad? Hollywood. Nej. Bing. Hvad? Starter med L. London. Ja. Okay. 3. Hvad er min yndlingsdrikkevarer? Bing. Lort. Hvad? Cola. Nej, det var mig Nej. først. Men det er alligevel ikke. Fanta. Ja. Okay. Hvor meget står vi? 5, 2. Nej. 4. Hvis jeg skulle med en person. Nej. Jo. Hvis jeg skulle med en person fra hele verden, hvem skal du så være? Bing. Hvad? Ariana Grande. Nej. Katy Perry. Nej. Hallo, du skal også sige dit lyd. Lort. Det skal være Selena Gomez. Ja.
Hvad er min yndlings sådan mærke af bil? Ping! Hvad? Ferrari. Nej. Du har sagt det. Hvad? Hvad hedder det nu? Hvad hedder det der svære mærke? Sådan de mor skal lide. BMW? Ja. Nej. Ej, det ved jeg ikke. Jeg slår til... Bare sig det. Audi. Nå, ja, det har du sagt. Okay, hallo, kan jeg ikke sidde og lade være med at gå sådan? Jeg har Bare ikke sådan. flere. Så er Aurel, hun vandt. Nå, jeg har bare en mere. Hvad er min yndlingssang? Lort! Hvad? Lort! Selene Gomez nye sang, Kilometer Kindness. Ja. And if you feel... Nå, hvorfor synger du? Dollar. Ej, Kilometer Kindness. Jeg fik Boom. 6 point. Nej! 5. Jo. Nej! Nej! Jo, jeg fik en Hallo, mere end der var dig. kun 7. Så fik jeg kun 1 point. Nej, Elund. Du sagde, at vi havde 4. Ikke? Og vi vil bare lige også sige, at vi har fået en Snapchat, som der hedder Aurela og Ilona, så bare Spørg som venner. ja, altså jeg håber, jeg gerne vil følge den, og den står lige her. Lige her. Så jeg håber igen, Ja, vi håber, at I kan lide den, og I vil følge os, og alt sådan noget, og I vil være venner. Venner. Okay, men det er altså det. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Looking for a summer. Følg sin kanal. Den bliver linket nede i beskrivelsen. Med og din søster. Ja. Og så jeg håber altså, at vi godt kunne lide den her video. Vicky, hun er lige gået på grund af, at hun skulle hjem. Så jeg håber, I godt kunne lide den. Husk at like, abonnere og kommentere. Må jeg godt tale? Ja. Tak. Så Alt det, som hun sagde. Ses.